Noget af det, jeg synes, der er vigtigt, når man skal hen og stemme til EU-parlamentsvalget den 7. juni, det er jo, at man gør op med sig selv. Hvor solidarisk har man egentlig lige selv lyst til at være med ulandene? Og hvis det er sådan, at man tænker, jamen det der med at bygge kæmpe store mure op, så mennesker har svært ved at komme ind i vores land, det der med at samle mad i overskudslager, mens andre dør af sult, eller det der med at lave urimelige handelsaftaler, som man stort set presser og truer de fattige lande til at sige ja til, fordi ellers kan de ikke få adgang til vores markeder. Hvis man synes, at det er super usympatisk, så bliver man nødt til at tænke sig om, før at man giver sin stemme til en af dem, der går ind for mere magt til EU. Hvis det er sådan, man for alvor vil vise noget solidaritet, så bliver man nødt til at gå hen og sætte sit kryds ved liste N, Folkebevægelsen mod EU. Fordi vi står stærkt på, at Danmark skal selv tage førertrøjen på det her område og skal gå foran med et godt eksempel og give sig til at behandle andre mennesker, andre lande ordentligt, fordi det er det eneste anstændige.